Peter, første træningskamp venter i morgen mod din gamle klub Viborg. Hvad kan vi forvente os af SIF-holdet i morgen? Jo, vi skal forvente en præstation, hvor vi arbejder hen mod at skal være 100%, når Superligaen starter. Og for mit eget vedkommende, så skal jeg falde ind på holdet, primært med de bæreste spillere, men også med resten af holdet. Og så skal vi ud og yde maksimalt og få en god træningskamp ud af det. Vi har ikke så mange, inden vi skal i gang, så det er med at yde 100% og få noget ud af det. Hvor vigtigt er det her for en målmand, det her med at lære sine forsvarsspillere at kende? Altså, er det noget, der tager tid? Selvfølgelig tager det tid, men det tager ikke længere tid, end vi sagtens kan nå det. Og jo, selvfølgelig betyder det noget at vide, hvordan ens forspillere reagerer i forskellige situationer, og de skal vide, hvad mine rutiner er og så videre. Så jo, og det kommer via, vi kan gøre det her ved træning, men det er først i kamp, vi kan se, om tingene sidder, hvor de skal. Du er jo i tæt kamp med Thomas Nørregård om den her første keeper position. Hvor vigtige er de her træningskampe, der venter for specielt jer? Oh, men det betyder selvfølgelig rigtig meget. Der er, som jeg sagde før, ikke ret mange træningskampe, så de minutter, man får, der skal man ud og bevise og vise sig frem. Og Peter kan se, hvilken type jeg er, og hvilken måde jeg reagerer på i kamp, så jo, selvfølgelig er de vigtige. Og så møder vi jo Viborg, som du må formode sig at kende ret godt. Hvad bliver det for et mandskab, tror du, vi skal møde i morgen? Oh, men det er et mandskab, som skal sunde sig efter nedrykningen, og forhåbentlig er at komme tilbage med en masse sult og skal ud og bevise, at det var en fejl, de rykkede ned. Og det er også deres første kamp i morgen, så de skal ud og vise deres fans og omverdenen, at de stadig tror på, at tingene kan vinde. Og så håber vi på lidt bedre vejr. Altså, fodboldspiller kan jo godt lide regn, men så længe det ikke blæser, så klarer vi den.